Samsung de har netop lanceret deres nye S21-serie, og der har jeg faktisk lige fået fat i hele banden. Alle tre modeller, de er her. Den lille, den mellem og den helt store. Og i dag der vil jeg lige prøve at gennemgå, hvad forskellen egentlig er. For hvis du står og skal vælge mellem de her tre telefoner, så er der faktisk en del forskel på især. Altså, de her to ligner hinanden en del, og så er der den her sådan, store Ultra, som, som, har nogle helt ekstra features, nogle helt andre features, og den, den skiller sig ret meget ud fra de to andre. Så vi kan tage med lige at sammenligne de her to, og så, og så lige få på plads, hvad forskellen er på de to små, om man så må sige. Først og fremmest så er skærmstørrelsen selvfølgelig tydeligt øh, forskellig. Det er 6,2 og 6,7 øh, tommer. Indeni ligner de hinanden ret meget, det er samme og det er samme, øh, samme mængde RAM, øh, der du kan få op til 256 GB hukommelse, øh, 8 GB RAM og øh, så har du så også, øh, et, der er forskel på batteriet, skal du også du har, øh, nu skal jeg huske, 4000 i den ene og 4800 i den anden. Og så øh, er det faktisk mere eller mindre det. Så der er ikke, sådan, der er ikke øh, den helt store forskel på de her to. Så her i, i virkeligheden, så det man gør her, det er lidt at vælge mellem, vil jeg have den store, eller vil jeg have den lidt mindre. Øh, og det er jo så bare en smagssag. Øh, så er der lige lidt, og øh, det skal vi også lige sige, der er, for, der er, forskellige farvevalg på de to forskellige modeller her. Øh, og der er, jo sådan lidt, der er jo den her lidt funky udgave, som har den her blå med guldkover og hvor det er det er metal, der er udenom. Og så øh, er der for eksempel en sølv her, og, og dem kan man så vælge, men der er en del forskellige farvevalgmuligheder øh, imellem de der. Øh, der er lidt færre at vælge, imellem når vi går op til den store, der er, øh, synes jeg jo, den flotteste af dem alle sammen, men det er jo det er sådan lidt en, måske lidt den drengesmag, og synes, at den sorte bare er super flot. Men det synes jeg også, fordi den er, den er mat, så den er sindssygt lækker. Nå, men anyways, øh, hvis vi så tager, nu tager vi lige den der ud af ligningen, og så sammenligner vi de her to, fordi det her forskellen i virkeligheden ligger, altså de her to mod den her. Umiddelbart, så er der igen en størrelsesforskel, øh, som, øh, som gør, at den her er voldsomt stor. Øh, den, den får lige lidt ekstra. Den, er faktisk også, den, den virker lidt mere kraftig i hænderne, så det er en, det er en telefon, der er, der hæftig at slæbe rundt på. Men, men igen, man får altså også nogle, øh, nogle, ekstra features. For eksempel, hvis man kigger på bagsiden, så kan man se, bum, der er ret meget forskel på kamerasetuppet. Og, og det, der egentlig sker herover, det er, at der er to zoomkameraer. Og det betyder altså, at du vil kunne zoome væsentligt længere ind ved højere kvalitet, end du vil kunne med den her. Øh, og det, det er jo øh, for, for nogen en vigtig detalje generelt set så, så er kamera setupet bare bedre herovre. Så, så hvis du virkelig går efter topkameraet og vil have det, det ultimative mobilkamera, så er det her det foregår. Inden øh, indeni der er der forskel på setupet i forhold til øh, mængden af hukommelse man kan få. Med den her der kan du også altså komme op på 512 øh, gigabyte hukommelse, og så øh, bliver samtidig bliver mængden af RAM faktisk også sat op. Så der er du helt op i 12 eller 16 GB, Så hvis du kører den med 512 gigabyte hukommelse, så får du også 16 gigabyte ram med i købet. Så det er altså det helt store dyr, der, der virkelig øh, reser afsted og burde give en ydelse, der, der er rimelig vanvittig også. Så er der batteristørrelsen. Der er lige 200 mAh mere på den her, øh, men eftersom den er en lille smule større, så giver det også meget god mening. Der skal lige være lidt ekstra til at, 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 at drive den. En anden ting, jeg synes, der er vigtig at, øh, at tage med, det er, at den her er sådan lidt mere businessagtig på en eller anden måde, for her får du faktisk også understøttelse af S-pinden, den her øh, pind, som Samsung har, og du kan bruge en pind fra en tablet eller en Note, eller du kan købe en separat øh, og bruge den her på. Så det vil sige, at du har altså muligheden for at bruge S-pinden. Det har du ikke på de to andre. Så, så hvis det er noget, du er gået op i, og hvis du kommer fra en Note og gerne vil beholde den funktionalitet, så skal du altså herover i. I forhold til skærmen, så er skærmopløsningen på den her en lille smule større, men den er jo også øh, fysisk en lille smule større, og så er der faktisk en mulighed for, at den her kan, kan få skærmopdateringen rigtig langt ned, og dermed måske spare en lille smule batteri. Dem her går, øh, går lidt længere eller lidt kortere ned, øh, om man så må sige, så det vil sige, at, at du har altså øh, potentielt set lidt længere batterilevetid på den her. Det er mit umiddelbare gæt, det har jo ikke en test, jeg har ikke øh, testet dem på den måde, så derfor kan jeg ikke sige 100% at den her har bedre batterilevetid. Men jeg kunne have en god formodning om, at den har lidt bedre batteri i praksis. Og en ting er så altså bagsidekameraet, som vi ser lige her, så er der jo kun de to huller til, til det her frontkamera, altså til selfie-kameraet, men der er voldsom forskel. Det her det er et 10 megapixel -kamera, og det her det er et 40 megapixel -kamera, så kvaliteten på selfies og på billeder taget bare med frontkameraet burde være betydeligt bedre herovre. Så hvis vi skal opsummere, så valget mellem de her to, altså S21 og S21+, Plus, det er imellem størrelsen, og så er der valget mellem de her to og den store, altså Ultran, som er et lidt andet dyr. Det er virkelig, altså det kan godt være, at den hedder S21, men det er sådan lidt en helt anden model, og den kan en hel del mere. For mig at se, så er den største, de, de største ting, de ligger på, at det er væsentligt bedre kamera, væsentligt bedre selfie-kamera, og så muligheden for at bruge S-pinden. Og så kan du selvfølgelig gå helt op til de her 512 12 ram og så videre så videre så øhm, videre. De har understøttet selvfølgelig alle sammen 5G, så hvis, øh, hvis du har understøttelse af 5G øh, eller får det inden for den næste stykke tid, så behøver du ikke være bekymret for den del i hvert fald, så de er rimelig fremtidssikrede hvad det angår. Alt i alt så, øh, så må jeg sige, det, er, det virker egentlig til at være en ret bred serie, og jeg tror at de fleste vil i hvert fald kunne finde et eller andet her, øh, som de vil synes godt om.